Mode. Bare et par ord kan beskrive denne blanding af elegans, forventning og kunst. Fra Hollywoods røde løber til Tokyos gader tiltrækker luksusmodet alles øjne. Men bag alt glimmeret og de dyre mærker gemmer sig en rig og spændende historie. Vores rejse begynder for flere århundreder siden, da tøj ikke bare handlede om komfort. Det var et symbol på magt, status og plads i samfundet. Forestil dig dygtige håndværkere, der syr tøj til konger og dronninger, hver en søm omhyggeligt og præcist udført. Disse tidlige designere lagde grundstenen til den luksusmode, vi kender i dag. Fra hjertet af Paris opstår de store modehuse med drømme om at forskønne verden med haute couture. Denne historie handler om, hvordan luksusmodet er opredet verdens fantasi. Til eksklusive partnere findes i beskrivelsen. Tjek dem ud og få glæde af rabatterne. I sin kerne er luksusmodet et bevis på håndværkets styrke. Fra begyndelsen har dygtige håndværkere lagt hjerte og sjæl i at skabe de fineste beklædningsgenstande. Deres fokus på detaljer, mesterlige brug af traditionelle teknikker og stræben efter perfektion skabte essensen af ægte luksus. Disse tidlige mestre var ikke bare håndværkere, de var sande kunstnere. I dag lever deres arv videre i værkstederne hos berømte modehuse. Dygtige håndværkere skaber stadig tøj med nål og tråd, med lidenskab og præcision. Luksusmode vil altid repræsentere de højeste standarder for kvalitet, design og håndværk. Lad os begynde vores rejse gennem luksusmodens verden ved de europæiske kongeriger i det 17. og 18. århundrede. Forestil dig en tid, hvor moden ikke kun handlede om skønhed, men også var et stærkt symbol på status og politisk magt i samfundet. I de overdådige paladser i Frankrig, Italien og England afslørede glitrende juveler og ekstravagant silketøj selve essensen af luksusmode. Bag murene i disse storslåede kongeriger arbejdede dygtige håndværkere utrætteligt for at skabe udsøgte klæder til konger og dronninger. Disse var ikke blot almindelige skræddere. Deres hænder var trænet i at forvandle de fineste stoffer som silke, brokade og fløjl til kunstværker. Hvert sting med nålen, hver broderi afspejlede deres passion og kunnen. Ved de europæiske kongers hoffer talte tøjet mere end ord. Luksuriøst tøj afslørede meget. En rigtbroderet vest, en lang kjole udsmykket med ædelsten, en pelsfrakke, det var ikke bare mode. Det var et symbol på magt, rigdom og status. Selv farverne og snittene på tøjet havde en dybere betydning. Lila, kongernes farve, var for det meste forbeholdt kongefamilien. Dyrebar silke, importeret fra fjerne lande, prydede de riges kroppe. Og kraver og ærmer var dekoreret med fin blonde, der tog timevis at lave. I begyndelsen af det 19. århundrede skete der en stor forandring i modeverdenen. Den franske revolution med sine idéer om frihed og lighed væltede de gamle normer og stillede spørgsmålstegn ved elitens privilegier. I denne brydningstid dukkede nye kreative sjæle op på modescenen, couturierne. Disse designere forblev ikke længere skjulte som hofskræddere, men trådte frem i rampelyset og blev kendt for deres arbejde. En af de mest berømte blandt dem var Charles Frederick Worth, en engelsk designer i Paris, der betragtes som faderen til haute couture. Worths tilgang til modet var revolutionerende for sin tid. Han var foregangsmand for ideen om et modehus. Han grundlagde sine egne værksteder, ansatte talentfulde håndværkere og skabte unikke beklædningsgenstande. Med det 19. århundredes komme etablerede Paris sig som centrum for modeverdenen. Byen var allerede kendt for sin elegans og luksus, og nu blev den en uundgåelig destination for modedesignere og entusiaster fra hele verden. De brede boulevarder i Paris, fyldt med luksusbutikker med elegant klædte parisere, der spacerede, blev til et sandt modeshow. Der er mange grunde til, at modeindustrien i Paris opnåede en sådan succes. Byen har en lang tradition for håndværk, med generationer af erfarne håndværkere, der har perfektioneret deres færdigheder inden for vævning, skrædderi og broderi. Med deres ekstraordinære design og innovation spiller parisiske modehuse en nøglerolle i udformningen af den moderne modeverden. Det 20. århundrede var en æra uden sidestykke, præget af forandringer, der forvandlede verden.
Grænser blev udvisket, og vores verden syntes mindre og mere forbundet end nogensinde før. Modet engang de elitære modehuses domæne i Paris og Milano spredte sig nu over hele kloden. Den var ikke længere forbeholdt storbyerne. Med den stigende rejseaktivitet og nye teknologier, der gjorde kommunikation lettere, begyndte kendte mærker at se hele verden som et potentielt marked. Chanel, Gucci og Louis Vuitton, ikoner for luksus, åbnede butikker over hele verden og solgte mere end bare tøj. De solgte en livsstil, en drøm. Disse virksomheder opbyggede omhyggeligt deres image og præsenterede eksklusivitet, raffinement og tiltrækning ved den moderne verden. Uanset hvilket sprog vi taler, har luksusmode erobret verden. Tiltrækningen ved disse kendte mærker er ubestridelig, og de tilbyder et glimt af en drøm for mange. Luksusmærkerne har kendt dette ønske og har tilpasset deres strategier. De har forstået, at hver region har sin egne kulturelle særpræg og smag, hvilket kræver tilpasning af markedet og produkterne. Således har luksusmode udviklet sig til et globalt fænomen, der forener forskellige idéer. Designere inkorporerer i stigende grad elementer fra forskellige kulturer i deres kreationer, tøj, design og stilarter. I starten af 2000-tallet så vi fremkomsten af nye teknologier. Disse teknologier ændrede vores hverdag for altid. Modeverdenen var ikke immun over for denne hurtige teknologiske udvikling. I starten var internettet forbeholdt akademikere og teknologientusiaster, men det blev hurtigt en integreret del af næsten alles liv. Mennesker over hele verden er forbundet som aldrig før. Nye muligheder for forretning, udveksling af idéer og innovation blev skabt. For dem, der sælger luksus, for dem, der arrangerer eksklusive modeshows kun for de få udvalgte, for dem, der tilbyder en luksuriøs shoppingoplevelse i deres butikker, udgør denne nye teknologi både en udfordring og en mulighed. Hvordan formidler man sin brandidentitet, sin unikke oplevelse i den digitale verden? Det er en udfordring, men også en enorm mulighed. For nu har de mulighed for at nå ud til et globalt publikum. Grænser er ligegyldige. Fysiske begrænsninger findes ikke længere. Modeshows, der engang var forbeholdt et eksklusivt publikum, kan nu livestreames over hele verden. Modeentusiaster, uanset hvor de befinder sig, kan nu være en del af begivenheden. Den digitale revolution har ikke bare ændret den måde, store mærker arbejder på, men den har også ført til fremkomsten af en ny type leder i modeverdenen, de digitale modeikoner. Det er bloggere, instagrammere og youtubere, og deres våben er smartphones og viden om mode. De har magten til at nå ud til millioner af mennesker. Deres modesammensætninger, produktanmeldelser, alt dette påvirker folks købsbeslutninger. I starten var de store mærker tøvende med at arbejde sammen med dem, men de indså hurtigt deres potentiale. I dag er samarbejder mellem mærker og digitale modeikoner almindelige. Mærker bruger deres indflydelse og autoritet til at nå ud til et yngre publikum. Moderne mode handler ikke længere bare om at købe dyre ting. Det handler om at dele disse oplevelser, at tale om dem og skabe et behov for dem. Sociale medier er blevet et vision board. Folk filmer deres nye køb, deres livsstil og skaber deres egen unikke historie. I dag er luksusmodet ikke bare mere tilgængelig, den ændrer også hele modeverdenen. Det er ikke længere kun modemagasiner og kritikere, der bestemmer. En ny slags modeeksperter er dukket op med en mobiltelefon i hånden. De påvirker millioner af menneskers tøjstil. Disse digitale trendsættere kommer fra alle samfundslag og har vundet folks hjerter med deres ægthed. De er tættere på almindelige mennesker og skaber et mere personligt bånd til deres følgere. De viser ikke bare luksustøj og accessories frem, de deler også, hvordan de bruger dem i hverdagen, giver stiltips og forbinder modet med deres egne historier. De skaber et fællesskab for alle, der elsker modet. Selv luksusmærker, der tidligere holdt strengt på deres image, har nu fået øjnene op for disse digitale stjerners magt. Disse influencer har stor indflydelse på, hvordan folk opfatter luksusmærker, hvordan de bruger dem, og endda hvordan de ændrer deres betydning. Engang var luksusmærker kun tilgængelige for en lille kreds af mennesker. Men i dagens digitale verden er det ikke længere tilfældet. Det handler ikke længere om at have begrænsede kollektioner eller blive inviteret til eksklusive fester.
I dag er det vigtigere at være en del af et fællesskab, at forstå historien bag mærket og støtte de værdier, det fremmer. Før distancerede luksusmærker sig fra deres kunder og opretholdt et billede af utilgængelighed. I den digitale tidsalder er mærkerne blevet mere tilgængelige, åbne og ærlige i deres kommunikation. Mærker fremhæver nu deres sociale ansvar og miljøbevidsthed. De har også etableret direkte kommunikation med deres kunder. Denne ændring i opfattelsen af luksus gør den mere tilgængelig for alle, og derfor er luksusmærker mere populære end nogensinde blandt yngre generationer. Luksus handler ikke længere bare om at købe dyre tasker eller tøj. I dag leder folk efter produkter med en historie, som de kan forbinde sig med på et personligt plan. Influencers indflydelse i den digitale tidsalder har gjort luksus mere tilgængelig end nogensinde før. Luksus er ikke længere forbeholdt de rige. I dag leverer vi en verden af gennemsigtighed, hvor forbrugerne har direkte kontakt med mærker og kan lære alt om de produkter, de køber. Fra de overdådige klæder i fortidens kongelige gemakker til nutidens digitale verden, afspejler luksusmodens historie menneskets kreativitet, stræben efter skønhed og ønsket om at udtrykke sig. Det er en fortælling om mødet mellem tradition og modernitet, fyldt med kreativitet og iværksættere. Gennem århundreder har vi været vidne til luksusmodens udvikling. Men en ting er sikker. Luksusens tiltrækningskraft forsvinder aldrig. Luksusmode i alle dens former afspejler vores dybeste længsler efter skønhed, håndværk og selvudfoldelse. Den giver os lov til at omfavne det ekstraordinære og iklæde os tøj, der hylder vores personlighed og stræben efter skønhed. Fra silkens blødhed til ædelstenenes glans og det perfekt skræddersyede jakkesæt besidder luksusmode en magi, der gør selv vores hverdag til noget særligt. Fremtiden for luksusmode lover at være lige så spændende som dens fortid. Nye teknologier dukker op, kulturelle normer ændrer sig, og vores måde at skabe, forbruge og opleve luksus på udvikler sig. Men midt i alle disse forandringer forbliver nogle ting konstante. Respekten for udsøgt håndværk og ønsket om at flytte grænserne for kreativitet. I dette krydsfelt mellem tradition og innovation er én ting sikker. Historien om luksusmodet fortsætter. Designere, der drømmer, håndværkere, der lægger sjæl i hver detalje, og dem, der omfavner modens magi, vil fortsætte med at skrive den. Luksusens tiltrækningskraft, løftet om skønhed, fascinationen af det unikke og muligheden for selvudfoldelse vil fortsat inspirere og betage fremtidige generationer. Efter at have udforsket den fortryllende verden af luksusmode, træder vi nu ind i en ny, spændende æra. En æra, hvor tradition flettes sammen med den nyeste teknologi, og hvor tidløse værdier som kvalitet og håndværk fortsat gejler os. Tiltrækningen ved luksusprodukter med dens løfte om skønhed, unikke detaljer og selvudfoldelse forbliver lige stærk som altid. Men dette er ikke slutningen på historien. Det er blot begyndelsen på et nyt kapitel. Et kapitel, hvor vi, som både entusiaster og skabere af mode, har magten til at forme fremtiden for luksusmode. Vi er vogterne af denne rige arv, og det er vores ansvar at værdsætte den, udvikle den og fortsætte med at inspirere. Uanset om du er en passioneret modekender, eller du lige er begyndt at udforske denne fascinerende verden, så husk, at du er en del af denne historie, der fortsætter. Omfavn skønheden, værdsæt håndværket og støt den kreativitet, der former denne ekstraordinære verden. Tak fordi I tog med på rejsen. Hvis du kunne lide videoen, så giv den et like og abonner på kanalen. Del den også gerne med dine venner. Lad os sammen nyde og udforske den fortryllende verden af luksusmode. Vi ses i næste video. Hvis du kunne lide denne video, så tjek ressourcerne og de særlige tilbud i beskrivelsen. Like, subscribe, share.